Det tidligere Jugoslavien, et land sønderrevet efter 3 års blodige borgerkrig. Og midt i det hele sidder en af de mest omtalte danske militære enheder siden 2. verdenskrig. Dette program fortæller historien om de 10 danske Leopard-kampvogne i Tuzla. På den ene side et af FN's stærkeste militære kort i området. På den anden side en magtesløs brik i et spil, der er løbet FN-forhandlerne af hænde. Det er historien om, hvordan man holder en avanceret kampvognseskadron kørende i et område, der er næsten fuldstændig afskåret fra omverdenen. Og det er historien om en gruppe danske FN-soldater, der kæmper for at være fredsbevarende i et land, hvor der ikke er nogen fred at bevare. Tuzla ligger i det nordlige Bosnien. For at komme dertil skal FN's forsyningskonvojer over bjergene og igennem noget af det mest ufremkommelige terræn i Europa. Vejene hernede er generelt dårlige. De er efter standard hjemmefra, 2 meter for smalle. Så er de fedtet fyldt af huller. Og så er der for meget trafik på den. Der kører utrolig meget tung trafik på den. Vi tænker ikke på det, når vi kører, at vi risikerer at blive skudt. Jeg har kørt den straks mange gange efterhånden. Og der ved vi, at der er nogle områder, der er risiko for beskydninger. Og så tager vi hjelmen på, ellers gør vi ikke ret meget mere ved det. Vi kan ikke gøre mere. Efter 24 timers kørsel kommer konvojerne til Tuzla. Området har været under muslimsk kontrol siden krigens begyndelse. Det er i dag omringet af bosniske serber på 3 sider. De sidste mange måneder har der dagligt været kampe ved fronterne omkring byen. Efter kampene opsamles ofrene. De, der var heldige. Og de, der ikke var det. Og midt i det hele sidder mere end 6.000 FN-soldater. De skal passe på det, FN har betegnet som et sikret område. Blandt dem, den nordiske bataljon, forkortet Nordbat. Nordbat er sammensat af ca. 1.200 mand. Der er 125 danskere, hvoraf de 119 indgår i kampvognseskadronen. De resterende omkring 1.050 svenskere indgår i 4 infanterikompagnier og 2 specialkompagnier, hvoraf det ene er et ingeniørkompagni, og det andet er et kompagni med en stor transportkapacitet i sig. Kampvognseskadronen er indkvarteret i en tidligere busfabrik lige uden for Tuzla. Da de ankom, var her en tom monteringshal. I dag er her kommandokontor, garageanlæg til kampvognene og indkvartering til de 120 FN-soldater. Kampvognen er langt det stærkeste våben, der findes i bataljonen her. Og jeg vil lige ved at sige, også blandt de stridende parter hernede. Og derfor betyder det, at bataljonen er sikker på at have en reserve, den kan indsættes til at undsætte eventuelt bundne enheder. Og bundne enheder, det er enheder, der ikke kan bevæge sig på grund af, at de bliver beskudt. Jeg har været afsted før og dannet mig et billede af, hvor det var, men alligevel var det anderledes. Her er der fred og fordragelighed inde i byen, 6 kilometer væk, der kører krigen. Det er et lidt svært forhold at have. At man kan stå ude i vagten og høre granaterne slå ned ind i byen. Og så herinde kan vi gå ind og sætte os og tage en solvand. Leopardkampvognene regnes blandt de bedste i verden. De er hurtige, de er meget terrængående, og så har de mest avancerede skydesystemer i Europa. Her har vi en Leopardkampvogn. Den vejer, som den står her, kampklar, ca. 47 tons. Til at drive de 47 tons fremad, har vi en 10-cylindret Mercedes-motor, der yder ca. 830 hestekræfter. Den kører på bælter, som vi kalder dem, ellers larvefødder. Og til at drive dem fremad, der har vi så et drivhjul herhen bag os, som er et stort tandhjul. Og heromme foran på kampvognen, der har vi et doserblad. Doserbladet her, det bruger vi, hvis vi skal lave stillinger, vi skal ned og holde. Oven på selve undervognen, der har vi så et tårn, hvorpå kanonen den sidder monteret.
Kanonen den kan så drejes uafhængig af undervognen. LM. Vi har vores kanon her. Det er en 105 mm kanon. Så har vi to maskingeværer på kampvognen. Hvor er det ene, det er et tårngevær. Det skyder ud igennem hullet her. Det er en 105 mm panserpatron, finnestabiliseret. Den består primært af en wolfram tungstenskerne, og det er et metal, som er lige så hårdt som diamant. Under det har vi så finnerne, som stabiliserer den. Granaten virker udelukkende på grund af kraften, den rammer med. Inde i fabrikken bor kampvogne og FN-soldater dør om dør. Alt fra værksteder til soldaternes soverum er under samme tag. Vi bor 9 mand herinde. Må I selv indrette det, som I vil? Det bestemmer vi helt selv, hvordan vi indretter det. Altså, har vi de materialer, som vi skal bruge, og de ting, som vi engang vil have lavet herinde, også, så står det helt frit, hvordan vi vil gøre det. Nu kan vi se, hvordan vi bor herinde. Der har jeg for eksempel selv malet ind, og jeg bor heroppe, det er derfor, det er så pænt her i dag. Og de to, der sidder her, de plejer normalt at ligge i deres køjer, men jeg ved ikke, hvorfor lige pludselig, at de vågner op. Men altså, som man kan se, så har vi udsmykket lidt på vægen herinde, for ellers så ville det jo næsten blive alt for kedeligt. Og hvor meget plads er der til tøj og private ting? Altså, vi har de fire skab, som herinde, altså der har vi mest civilt tøj i, som I kan se her, ikke også? Altså civil tøj. Vi har et skab, som står udenfor, der har vi alt vores yderligere grej, og det er mig. Så det kan vi slet ikke have plads til herinde på den stue her, den er alt for lille. Vi bor 4 mand herinde. Det synes, det går meget godt. Vi har ikke haft nogen problemer inde også i hvert fald. Altså, vi har selvfølgelig ikke så meget plads, men vil folk bare sørge for at få ryddet op og få lagt deres ting på plads og sådan noget, så det ser pænt og ryddeligt ud, så går det udmærket. Det gør det. Og herhenne der sidder Hartmann og laver sin yndlingsbeskæftigelse, kan man også godt kalde det, at læse naturblade. Det gør han jævn tit, kan man sige. Og vi har også en god samling her. Og heroppe der har vi vores gun rack, som vi kalder det også. Vores gevær. Til at hænge, så vi hurtigt kan få fat i dem, hvis vi skal ud og lade der sker et eller andet. Så. Her har vi så fået tapasserer, kan I se. Vi er ikke helt færdige endnu, men vi regner med, at inden de 6 måneder de er gået, så har vi tapasseret alle vejen hernede. Men det er lidt svært at få nok tapet. Det er ikke spændende at være hjemme længere. Man får det der, man skal have det rush, som man får, når man kommer ud. Jeg snakker med mange, det er ikke sjovt at være hjemme længere. Folk vil prøve noget. Det prøver de her, når de kommer hjem, så er det 7-3. Så er det ikke sjovt længere. Værkstedet er en vigtig del af eskadronen. Et motorstop i den forkerte situation kan få fatale følger, så kampvognene skal hele tiden holde i topstand. Men her har vi haft Leopard-motoren ude for at reparere, når oliespil den har haft. Det har vi så haft den motor derude, haft startet op for at finde ud af, hvorhen olien kommer ud. Det vil så reparere, og så nå klar til at lægge motoren i igen. Hvordan holder man 12 kampvogne på vejen hernede i det her område? Ja, altså i starten, de første 3 uger var hernede, der måtte vi arbejde faktisk i døgndrift. Der klokken var ofte 3 om natten, inden der var tid til at gå til ro. Men efter vi har fået alle sammen gået igennem, fået lavet de ting, vi fandt, så har vi faktisk ikke problemer mere. Nu, de triller lige stille og roligt ud af, efter vi har fortalt køren, at de skal være efter med deres eftersyn. Og så komme og melde, lige snart de finder noget. Og det er de altså meget flink til. Hvordan med reservedel? Man køber lige ned på hjørnet og køber en ny kampvogns lave spor, eller hvad det sådan hedder? Nej, det kan man ikke. Der har vi, hernede har vi et stort udvidet lager til kampvognen. Også til de andre materieltyper, vi har. Og vi kan få rigtig meget hernede. Det tager omkring 14 dage, 3 uger med at fremskaffe delen, når det skal sendes herned.
hvor vi siger, at det, normalt så har vi en gennemsnit på omkring 10 tons, der bliver sendt herned om måneden af materiel til typerne hernede. Så vi skal planlægge vores arbejde fremad. På marken uden for værkstedet er en af delingerne ved at forberede en øvelse. Vi skal i gang med at øve helikopter-evakuation. Og det går ud på, at vi lægger besætningen op på kampvognen her bagved. Og så skal helikopterne, de norske helikopter, de skal komme og øve i at trække folk op med hejs fra kampvognen. Således at hvis det skulle blive nødvendigt i nogle af de opgaver, vi er ude at løse, jamen, så kan vi på stedet få folk bragt direkte ind på hospitalet. Træner vi ikke det her med helikopterne ret tit, men vi prøver det en gang, og så prøver vi ellers de andre former for evakuation noget oftere. For mig vedkommende kan jeg sige, at jeg er utrolig rastløs, når jeg er hjemme. Der sker aldrig noget. Det er 7-3, det er... Så er det weekend, og så er det 7-3 næste uge igen. Der sker ingenting. Det er alt for kedeligt hjemme. Sådan har mange det. De vil gerne ud at prøve. De vil ud at prøve noget. Og det kommer vi også til her. Men jeg synes bare, det er for dyr en pris at betale. For at det skal være spændende. Vi er på vej ud på flygtningecenter Svartovats. Der er vi på vej ud og får uddelt overskud fra vores køkkencontainer, og så kigge lidt på en vandpumpe for at få deres varmesystem sat i gang derude. Hvor meget tid bruger I på humanitært arbejde? Vi bruger sådan set al den tid, som vi ikke bruger i operativ sammenhæng. Den bliver anvendt i forbindelse med humanitært arbejde. Kom. Flygtningecentret i Svartovac ligger i udkanten af kampvognseskadronens område. I et tidligere hotel bor der i dag 110 kvinder og børn, der er fordrevet fra deres landsbyer i bjergene uden for Tuzla. Hvad er der i sådan en pakke, I kommer ud med? Jamen der, så nu har vi her i dag, der har vi brød, franskbrød, så har vi æg, og så om bagved der har vi æbler og appelsiner, så har vi citroner og saftvand, som er nyt. Og så over der har vi chokolade, som de kan få at hygge sig med. Og så har vi disse. Det er det, vi er med nogle gange her. Hvor ofte kommer I ud med sådan en portion til dem? Cirka en gang om ugen. Og så er der så, at i sammenhæng med det, så kommer der også tøj og kul ud. Som de så får meget brug for her til venner. Hvad betyder det for dig at komme ud og møde de mennesker, der er i området? Jamen, så kan man rigtig se, hvordan de har det hernede. At de folk, der virkelig har brug for hjælp, det kan man ikke se, når man går ind i lejren. Der ser man ingenting. Så det er en oplevelse at komme ud og se sådan noget her. Mens nogen læser mad af, er andre gået ned i hotellets kælder for at se på fyret. Problemet har været, at vandforsyningen har været væk i, jeg ved ikke hvor længe nu. Vi har konstateret, at vi har vand på radiatoren i første etage her. Og det vil vi så forsøge at varme op nu ved hjælp af det kul, vi har leveret. Ellers har der ikke været noget formål med, at vi har kørt kul herude. Så nu prøver vi lige at fyre op, og så se, om det kan lade sig gøre overhovedet. Før krigen var der under 100.000 mennesker i Tuzla-området. I dag regner FN med, at der er mere end 300.000 samlet omkring byen. Arbejdet med flygtningene giver de danske soldater en ny vinkel på krig. De sætter ligesom det,
man har arbejdet med derhjemme, det sætter det hele i perspektiv. I og med, at det vi har arbejdet med tidligere, når vi kører øvelser og så videre, det er koncentreret udelukkende om fronten og om slagmarken. Her der ser vi alle følgevirkningerne af det også. Og det er en helt, helt ny oplevelse. Hernede, der tænker man over, der bliver der koncentreret om liv og død hernede. Derhjemme, der lever vi bare livet. Her der er der en forholdsvis kort grænse fra liv til død, i og med, at vi er i krigsområdet. Problemet er, at kælen har åbenbart stået stille i meget lang tid, og så er skorstenen, eller det luft, der står i skorstenen, det er iskold. Og det vil sige, at det kunne røgen ikke presse ud. Så kom der en erfaren fyrbøder hernede og stak noget avispapir ind i skorstenen, og så skal jeg ellers lov for, at der kom gang ind. Det vil sige, det virker nu? Det virker nu. Hvad skal I så til? Ja, nu tror jeg, vi lister af snart, og så kigger vi ud igen om nu. Når du ser det på film, så det er uvirkeligt. Hernede er der kontant afregning med det samme. Det går lige ind i det inderste hernede. Vi går ned og snakker med mennesker, og de har ingenting. Vi kan være 6 måneder, så tager vi hjem igen. Så er det over. For dem, der var det lang tid. Det er mandag, og kampvognene skal ud og køre nær fronten. Inden afgang får soldaterne en gennemgang af opgaven. Dengang skal der passes ekstra på. Dagen inden har der nemlig været en ubehagelig episode på vej ud for at forberede turen. Vi var på rekognosceringspatrulje op nordpå til en svensk OP for at rekognoscere for nogle kampvognstillinger i forbindelse med den her svenske observationspost. Og da vi kommer op igennem den her by, som vi kender i forvejen, fordi de før i tiden har kastet sten efter bilerne, lyder lige pludselig sådan et meget højt, hårdt dobbeltsmæld ind i bilen. Og chefen, som sad ved siden af, og så mig, vi kiggede sådan lige lidt på hinanden, og så blev vi enige om, at vi måtte lige stoppe for at se efter, hvad det var, og hvad der var galt. Og kommer så ud, og så ser vi med det samme det her hul. Nu er det meget nemt at se, for militærpolitiet, de har været her og se på skud, og har så mærket hul af. Til min tydel, det er skudhul. Vi har så ikke kunne finde noget udgangshul. Og jeg mener så, at enten så sidder projektil et eller andet sted inde i bilen, eller også så er det altså passeret ud igennem vinduet over i passagersiden, det vil sige meget tæt forbi chefens hoved og så ud af vinduet. På trods af skudepisoden vælger chefen at holde sig til planen. I dag tager vi ud og afprøver en undsætningsplan, en forstærkningsplan i forbindelse med en OP Tango 22, som svenskeren besætter. Stille dag i området, og turen går fint. Alligevel gælder det om at være forsigtig. Når kampvognen er så tæt på de serbiske stillinger, kan situationen skifte på få sekunder fra fred og ro til voldsom skydning. Kampvognene går i gang med at afprøve deres stillinger. Det farlige ved at gøre, det er at tage alt for givet, at man tror, at der sker ikke noget, og så går rundt og gør ligesom man gør hjemme i Danmark. Man skal jo hele tiden regne med, at det er jo en krigszone, vi finder os i, og confrontation line, den er jo ikke længere ude, man kan også kigge det ud. Så der kan jo sådan set ske noget hvert øjeblik. Mens kampvognene afprøver deres stillinger, prøver de også at finde de våben ved fronten, som kan true dem, hvis de senere skal indsættes i området. Det gør de bedst med deres varmefølsomme sigtemidler. De kan se temperaturudsving på få grader ude i terrænet, især om natten, når det bliver koldt. Kampvognene vælger derfor at blive i området natten over. De våben ved fronten, kampvognene gerne vil vide, hvor står, er for eksempel panserværnsraketter. Billederne, de nu skal se, er taget ved fronten for nylig. De er taget gennem et natsigtemiddel og derfor meget dårlige i kvaliteten. Men de efterlader ingen tvivl om, at moderne panserværnsraketter er meget effektive mod en kampvogn, der blotter sig. Hvis de kigger i cirklen, ser de kanontårnet på en serbisk kampvogn, der er kørt i stilling, hvor den kan ses fra de muslimske linjer. I baggrunden kan de høre de muslimske soldater hviske, mens de gør raketten klar.
Der gik skuddet. Om lidt vil de se raketten komme ind fra venstre med kurs mod kampvognen. På trods af de mange våben i området, får kampvognen en rolig nat. Og næste morgen kan de vende tilbage til lejren med ny viden om eventuelle trusler, hvis de senere skulle blive indsat i samme område. Jeg stoler ikke rigtigt på dem. Det gør jeg ikke. Jeg kan ikke stole på nogen, som den ene dag vil slå mig ihjel, og så den anden dag, så vil de give mig kaffe og alverdens ting. Jeg stoler ikke på dem. To gange har kampvognene været i kamp nær Tuzla. Den voldsomste træfning fandt sted om aftenen den 29. april 1994. En svensk FN-post kaldet Tango 2 blev beskudt fra de bosniske serbers stillinger i nærheden. Det blev besluttet at køre kampvogne op til posten for at få standset skydningen. For at komme op til posten skulle kampvogne igennem to landsbyer, der kunne ses fra de serbiske linjer, og da de gjorde holdt i den første, gik det galt. Så sker der det, og det tidspunkt kan jeg huske, nemlig 23.15, så kommer den første granat fra den bosnisk-serbiske side, og det er en artillerigranat, og det kan man tydeligt se, fordi den kommer med sådan en flad bane, som er meget karakteristisk for artilleri. Og den lander så, den detonerer så 50 meter fra os. Og det er jo en smule uvenligt. Og inden vi ser os om, så har vi faktisk fået fire artillerigranater på os, og de er rent faktisk, de har træf i det, vi kalder målområdet. Det vil sige, at hvis det havde været effektiv ammunition, så havde vi haft tab ved det. Og det betyder så, at jeg råber, sluk lyset, nu kører vi frem. Igen, fordi de skal have chancen derude for, at ligesom at kunne sige, at nu kommer de, nu må vi hellere lade være med at skyde mere efter dem. Men vi har artilleri på det tidspunkt, meget tæt på vognene. Den franske kommandostation, jeg kører i, der har vi et nedslag, der er så tæt på, at det slår asken af min cigar. Og det er på grund af lufttryk, og så det betyder, at den lander meget, meget tæt på vognen. Vi havde jo to muligheder. Enten kunne vi trænge os ud, eller også kunne vi køre frem jævnt for vores plan. Og alternativet var jo egentlig, hvis vi havde trukket os ud, så havde vi overladt Tango 2 og den besætning, der var deroppe, dem havde vi overladt til deres egen skæbne, for så var de blevet ved med at blive beskudt. Så den løsning kunne vi simpelthen ikke vælge. Der var FN-kollegaer, det var ovenkøbet vores egen bataljon, der var i knive, så der var egentlig ikke nogen andre alternativer. Vi måtte køre ud og få bragt det der til standsning. Da vi så forlader der, hvor vi er blevet beskudt, og kører videre frem i mørke, vi har noget kørelys på bilerne, som gør, at vi, eller på kampvognene og på PMV'erne, som gør, at vi rent faktisk er i stand til at kunne køre uden lys, så følger artillerien efter os. Og de er dygtige til artilleri dernede på de kanter. For det lykkes dem rent faktisk at følge med nedslagene, der bliver vi fulgt meget, meget tæt de 5 km, det tager os, inden vi kommer ned i den by, der hedder Kalesia. Nu er det sådan, at de to forreste kampvogne, de har svinget til venstre og på vej op ad en lille bjergvej for at komme op til observationsposten. Det har vi af gode grunde ikke lyst til at komme ud i det sidste åbne stykke og svinge der. Men vi bliver enige om, nu venter vi en halv time nede i Kalesia, nede i byen dernede. Fordi de andre kampvogne er kommet op på observationsposten. Og der er roligt derop nu. Da de bosniske serber har set, nu kommer der altså 2 kampvogne her, så er der fuldstændig roligt op på observationsposten. Så vi bliver enige om, at nu venter vi lige en halv time, og så prøver vi ellers at køre ud af det her. Vi venter en halv time, og der falder normalt artilleriild dernede, som stadig gør, at man kan se sådan rimelig fornuftigt, hvad der foregår. Og på det tidspunkt, der kører vi så, der meddeler vi den deling, der står op og støtter os op for Saraci, at nu kører vi ud. På det her tidspunkt har vi ikke brugt ret meget ammunition, fordi meningen med det er jo altså, at vi skal ikke slå folk ihjel, det er ikke derfor, vi er kommet derned. På den anden side vil vi heller ikke selv slås ihjel. Da vi kommer ud af byen, så er det ligesom om horisonten over ved Langsbjerg, den bliver oplyst af affyringsknip. Og detonationerne, nedslagene, de falder meget, meget tæt omkring vores bil. Og på det tidspunkt giver jeg ordre til, nu kan det være slut. Hold de der stillinger nede med ild. Og det vil sige, at nu har delingen deroppe i byen så fået ordre til ved det, vi kalder kontinuerlig beskydning. Det vil sige, at de skyder hele tiden. Og hælde granater i hovedet på dem over i skyderhullerne derovre, fordi nu vil vi altså gerne hjem i sikkerhed. Og det er det, hvor vi bruger alle granaterne, alle de 72 granater, som der er skrevet så meget om.
Vi kører så tilbage. Vi bliver stadigvæk forfulgt af artilleri hele vejen op igennem vores tilbagetrækning. Og det, der sker til sidst, det er, at jeg ser en brisantgranat, som kampvognen op i byen. Jeg er næsten lige kommet bag ved kampvognen, da jeg ser den blive skudt. Man følger sporlyset, det er sådan en lys kile, der sidder i baggrunden, så man kan se, hvor den ender henne. Og den går over bjergtoppen. Og jeg når lige at tænke på, det skal han nu alligevel høre for at spille forsvarets dyre ammunition på at skyde forbi sådan en bjerg. Da der pludselig sker en detonation på den anden side af bjerget, og hvor det ligner et vulkanudbrud. Hele bjerget står i silhuet. Og der er det altså, at vi har ramt det her berømte ammunitionsdepot, eller fueldepot, eller hvad det har været. Vi trækker os ud, og vi har efterladt de to vogne op på Tango 2. De skal blive op og beskytte Tango 2. Det er ham eller dig. Og vi har set, vi ved fra før, de tøver, ikke? Det er svært, men du reagerer per refleks, når det kommer. Det har vi set før. Så gør du det bare. Du tænker sgu ikke videre over, hvad der er. Hvad følgerne bliver, fordi du gør det bare. Det er automatik, det hele. Ingen af FN-soldaterne kom noget til under træfningen. Men forholdet til de serbiske styrker i Tuzla-området har været anstrengt lige siden. Og det diskuteres stadig om, hvorvidt kampvognene den dag i april genoprettede en smule respekt om FN, eller om træfningen blot var endnu et lille skridt på vej mod FN's endelige fallit i det tidligere Jugoslavien. Selvom det at give den ordre fik de konsekvenser, den fik senere på forhold mellem den nordiske bataljon og de lokale kommandanter, som vi havde snakket med derovre. For det var rent faktisk deres styrker. Alle dem, vi havde hjulpet, det var dem, der prøvede at slå os ihjel. Selvom det gik fuldstændig i papirkurven, så vil jeg sige, at jeg vil gøre det igen. For det var ikke os, der startede, og det kunne have kostet nogen af mine folk livet. Og det er ikke det, vi var dernede for. Så snart vi er nødt til at bruge våben, så er der sket en fejl. Så er der noget, der ikke kører, som det skal. Så jeg tror ikke, der er nogen, der ønsker, at det skal ske igen. Og det er der ikke nogen, der ønsker. Men kan det ske igen? Det kan det sagtens.